Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man hækler The Alpine Stitch. Det er et meget smukt mønster, og det kan bruges til både hatte og halsterklæder og en sweater, hvis du har lyst til det. Det bliver bare en meget tyk sweater, bare så du er forberedt. Vi starter med at lave en løkke. Så tager vi den lange ende af garnet om bag ved løkken og griber i midten med vores hæklenål. Så skal vi slå luftmaske op, så vi slår garnet om og trækker igennem. Slå garnet om og trækker igennem. Det der er med The Alpine Stitch, det er, at man skal slå et lige antal masker op, og så skal man lægge en til at ende, til at vende i enden. Så et lige antal plus en. Den ekstra, den springer vi over til at starte med. Den her tæller ikke, det er ikke en maske. Det her er vores første, og det er vores anden. Så vi dykker ned i den anden maske fra nålen, som er vores første maske, og laver en fast maske. Så vi dykker ind i næste maske. Så slår vi garnet om, trækker igennem den maske, slår om og trækker igennem to. Så hele første række, der laver vi fast masker. En fast maske i hver luftmaske hele vejen hen. Og så har vi en række, der ser sådan her ud. Hen i enden, der laver vi to luftmasker for at vende arbejdet om, og så vender vi. Vi skal nu arbejde fra tredje maske, fordi vi lavede to masker til at vende. Det her er vores tredje maske. Så vi slår om garnet og dykker ned i tredje maske, da vi skal nu arbejde i stangmasker. Slå om garnet, træk igennem en. Slå om garnet, træk igennem to, og slå om og træk igennem to. Og det hedder selvfølgelig slå om nålen. Slå om, dyk ned i næste maske, grib garnet, træk igennem, slå om, træk igennem to, og slå om og træk igennem to. Så lav en stangmaske i hver maske hele vejen hen, og det ser nu sådan her ud. Nu skal vi have vendt arbejdet igen, så vi laver en luftmaske for at vende arbejdet. Husk at gå ind og følge min kanal, og tryk på klokken ved siden af, hvis du vil have besked, når jeg laver nye videoer. Vi springer igen over den første og arbejder i anden maske. Det er nummer 1, det er nummer 2. Og vi laver endnu en række af fastmasker. Lav en fast maske hele vejen hen. Og vi er nu klar til at begynde på The Alpine Stitch. Så vi har en række fastmasker, en række stangmasker og en række fastmasker igen. Og det er simpelthen nødvendigt at starte op på den her måde, for at vi kan få begyndt ordentligt på det her Alpine Stitch. Vi laver to luftmasker til at vende arbejdet om, og de to luftmasker, det tæller som vores første stangmaske på næste række. Vi springer derfor over den og begynder at arbejde direkte i den anden maske. Slå om garnet, og i stedet for at dykke ned i den øverste maske heroppe, så går vi ned og griber fat om den stangmaske, vi lavede i anden række, og laver en stangmaske nede i den, trækker garnet op til højden af den. De to luftmasker, vi lavede herude, slå om, træk igennem to, og slå om og træk igennem to. Det hedder en reliefstangmaske forfra. Det er en ganske almindelig stangmaske, men hvor vi arbejder i stangmasken fra en tidligere række. Nu skal vi lave en almindelig stangmaske i næste maske, så vi slår garnet om nålet og finder vores næste maske, og det er op for oven, som vi normalt arbejder i stangmasker. Og den næste, der laver vi en reliefstangmaske forfra. Så vi springer over den næste her. Det er den, der hører til her. Så går vi hen og finder den næste stangmaske fra forrige række. Så vi slår om, og så dykker vi ned og griber om den stangmaske, der sidder i en anden række, og laver vores stangmaske.
og husk at trække den en lille smule op, så vi kommer op i samme højde som de andre. Slå garnet om og lav stangmasken færdig. Sådan. Det næste, der laver vi en almindelig stangmaske, så vi slår om og dykker ned i masken for oven, som vi plejer at gøre, og laver vores stangmaske. Og den næste, der laver vi en reliefstangmaske forfra, så vi slår om og dykker ned i den maske, der sidder hernede, ligesom ved den her henne. Griber fat om den forfra, så den ligger foran nålen. Det er derfor, det hedder en reliefstangmaske forfra. Vi trækker garnet op på samme højde som de andre masker, og laver vores stangmaske færdig. Så laver vi en almindelig stangmaske. Og på toppen af arbejdet. Og vi kan allerede nu se, mønstret begynder at blive dannet. Vi springer over den næste, og skal nu arbejde ned i næste maske. Så vi fortsætter med at lave skiftevis en reliefstangmaske forfra og en almindelig stangmaske. En reliefstangmaske forfra og en almindelig stangmaske. Hele vejen hen til enden, og så ser det sådan her ud, når du er henne i enden. Jeg har nu kun to masker tilbage herhenne. Jeg har lavet en reliefstangmaske forfra, og skal nu til at lave en almindelig stangmaske op på toppen. Og efter den, der har jeg kun en maske tilbage, hvor vi egentlig skulle lave en reliefstangmaske, men i den allersidste, der laver vi også en almindelig stangmaske. Så her på første række laver vi to almindelige stangmasker til at slutte af på. Så skal vi have vendt arbejdet, og det gør vi med en enkelt luftmaske. Og vi vender altid med en enkelt luftmaske efter vores række med reliefstangmasker. Så arbejder vi fra anden maske, fordi vi nu skal lave en række med fastmasker. Så i den her række, der laver vi en fastmaske hele vejen hen. Når vi er færdige med den, så har vi nu bagsiden af arbejdet her. Vi skal have vendt arbejdet, så vi laver to luftmasker for at vende arbejdet. I slutningen af hver række med fastmasker, der laver vi to luftmasker, når vi vender arbejdet om. Fordi vi skal til at arbejde i stangmasker igen her på næste række. De to luftmasker, de tæller som vores første maske, som hører til den stangmaske hernede. Her har vi en reliefstangmaske forfra, så vi skal arbejde med en almindelig stangmaske over den. Vi skal nemlig lave det modsatte af, hvad vi gjorde i rækken før. Så her laver vi en almindelig stangmaske over reliefstangmasken. Her næste gang, der lavede vi en almindelig stangmaske, så derfor så skal vi nu lave en reliefstangmaske forfra i den, der sidder inde imellem de to her. Så vi slår om og går ned og griber fat om den, der ligger en lille smule inde bagved her. Trækker den fremad og laver vores stangmaske i den og gør derfor den til en reliefstangmaske forfra og får hævet den en lille smule frem. Næste gang her, der har vi en reliefstangmaske i forrige række, så vi laver en almindelig stangmaske ovenpå den. Så vi dykker ned i masken op på toppen og laver en almindelig stangmaske. Så laver vi en reliefstangmaske forfra i den der sidder inde imellem de to her. Gå ned og tager fat i den, så vi får revet den en lille smule frem. Husk at trække den op i højden, så den kommer op på samme højde som de andre masker.
Nu skal vi til at lave en almindelig stangmaske i den næste, som sidder ovenpå den reliefstangmaske, vi havde lavet i forrige række her. Så vi slår garnet om og dykker ned i masken op på toppen. Og så laver vi en ganske almindelig stangmaske. Så vi skifter hele tiden imellem at lave en reliefstangmaske forfra og en almindelig stangmaske op på toppen. Vi skal hele tiden gøre det modsatte af, hvad vi har gjort i rækken før, så de kommer til at sidde forskudt af hinanden. Hver gang vi er færdige med en række af de her reliefstangmasker, så skal vi lave en række af fastmasker. Så vi laver først en række med reliefstangmasker og stangmasker, og herefter laver vi en række med fastmasker. Så vi har tydeligt en forside og en bagside af arbejdet, da vi hele tiden vil arbejde på samme forside. Og vi skiftes mellem at lave fastmasker og de her rækker med reliefstangmasker og stangmasker. Husk, når du er færdig med den her, så lav kun én luftmaske til at vende med, da vi skal arbejde i fastmasker i næste runde. Og når du er færdig med at lave din række af fastmasker, så laver du to luftmasker til at vende, da vi skal arbejde i stangmasker i næste runde. Eller næste række, undskyld. Jeg håber, det var til at følge med. Du må meget gerne gå ind og synes godt op, hvis du synes godt om videoen. Og du må også meget gerne gå ind og følge min kanal, så du kan se, hvad jeg lægger op ud over det her. Jeg lægger rigtig mange mønstre og projekter op hele tiden. Jeg håber, vi ses igen. Hej hej.